Velkommen til en kort introduktion til, hvordan vi rådgiver hos Skagenfondene. Mit navn er Henrik Rasmussen. Jeg er formuerådgiver hos Skagenfondene. Det første spørgsmål, man kan stille sig, jamen hvad er formålet med en rådgivningsdialog hos os? Det er at klæde dig på til at træffe din egen beslutning om dine investeringer, så du kan sove roligt om natten. Hvad kan du så få ud af sådan en rådgivningsdialog? Punkt 1, jamen så får du et helt konkret investeringsforslag, som er skræddersyet præcis til dig og dine behov. Og så vil vi også gerne give dig en større bevidsthed om dine opsparings- og investeringsmuligheder. Hvordan forløber en rådgivningsdialog hos os? Jo, der er tre faser. I den første fase, jamen så har vi jo en indledende dialog omkring dine investeringer. Der kan være noget forberedelse til konkret møde, vi har, som vi kan afvikle fysisk eller via et webmedie. Til forberedelsen ligger der at finde ud af, hvad er dine pensionsordninger, hvordan er din økonomi og din formue, som du medbringer til møde. På selve møde, jamen så stiller vi basalt set en række spørgsmål, en række afklarende spørgsmål, så er vi sikre på, at vores råd tager udgangspunkt i dine investeringsbehov og dine præferencer. Noget af det, vi spørger om, det er for eksempel, hvad skal du bruge dine penge til? Hvornår skal du bruge dem? Hvor meget forventer du, at pengene er værd, når du skal bruge dem? Hvad kan du tåle af udsving i investeringen i investeringsperioden? Det har noget med dit risikoprofil at gøre. Og så skal vi selvfølgelig også vide, om det er pensionspenge, om det er selskabsmidler eller det er frie midler. Interesserer vi os også for, hvor i livet du befinder dig? Er du i en tidlig fase, hvor du har et stort opsparingsbehov, eller er du i en senere fase i dit liv, hvor du skal begynde at bruge pengene? Og så i det hele taget, hvordan er din økonomiske situation, hvordan den er? Og så skal vi også lige have en rigtig god dialog om afkast, risiko og tidshorisonter. Og så skal vi også lige runde spørgsmål om, hvad du lægger mest vægt på, når du investerer. Er det at få mest mulig afkast? Er det bæredygtighed? Er det lave omkostninger? Er det en kombination af det her? Fordi det skal vi bruge i den anden fase, hvor vi laver et investeringsforslag til dig, som vi sender til dig. Så aftaler vi, hvornår vi kan gennemgå det med dig. Og så kan du bruge det til at træffe din beslutning til at købe og investere i forskellige fonde. Investeringsforslaget, jamen det indeholder simpelthen vores bedste bud på, hvordan vi synes, investeringerne skal sættes sammen i forhold til din investeringsprofil. Vi viser dig, hvordan vi forventer, at denne her investering vil klare sig fremadrettet. Vi viser dig også, hvordan den historisk havde udviklet sig, hvis det var, du havde investeret det her i den samme investeringsperiode, som du har foran dig. Så viser vi selvfølgelig også omkostningerne. Hvad koster dig, der at følge det her forslag? En kort opsummering. Jamen som sagt, når vi rådgiver, jamen, så er der de her tre faser. Og i den sidste fase, jamen der laver vi simpelthen opfølging. Vi aftaler med dig, hvornår skal vi følge op på dine investeringer, hvor hyppigt skal vi tale sammen. Ring til os på 70 10 40 01, så vi kan tage en dialog omkring dine investeringer, så vi kan få lavet noget, som passer lige præcis til dig. Tak fordi du lyttede med.